En stor kærlighed. En stor kærlighed, tror jeg. Ja. Ja. Jeg spiller en frelser, pige, kvinde. Du spiller... Jammer. Jeg er manden. Du er simpelthen manden, som mister hukommelsen. Som simpelthen er i total vatter. Han er i nul. Fuldstændig. Så må man jo tage alt den helt forfra. Og ligesom det gør barn, han så. Faktisk. Fuldstændig ligesom et barn, der skal lære at gå og tale og gebære sig. Og det, der så er interessant i den her historie, det er jo, at han så vågner op i et samfund, som på mange måder også er i nul. Det må man sige. Som er, man kan sige, på bunden. Altså det er det samfund, der lever på bunden af et samfund. Ja. De er udstødte. Og de har ikke så meget, der er ikke så meget samhørighed mellem dem. Og tilbage. Resten af verden. Nej, og heller ikke. Nej, rigtigt. Nej. Og så er det ligesom, at de hjælper så ham i gang med at se verden. Ja. Og det er det. Og han hjælper så dem med sin, hvad kan man sige, nærmest naive syn på verden. Og hvordan tingene måske hænger sammen imellem mennesker. Og i den måde kommer medmenneskeligheden så i fokus. Ja, det er et meget stort tema i forestillingen, medmenneskelighed.